Historien om egetræet. Har du nogensinde prøvet at kigge på stjerner? Ja, sådan rigtig kigge op på dem og set, hvordan de blinker. Højt oppe på himlen, sammen med månen og solen og stjernerne. Der hænger vores jordklode. Og hvis man kommer flyvende hen mod vores jord, så vil man opdage, at den er blå og grøn. Den er blå, fordi der er vand. Og den er grøn, fordi der er planter og træer. Der er nemlig gået liv i jorden. Nu skal du bare høre. På en stor mark stod engang et kæmpestort egetræ. Det havde stået der i mange hundrede år. Nede i jorden var rødderne dybt begravet. Rødderne vokser ned igennem mange lag af jord og ler og sten. Der, midt på marken, stod det i al slags vejr. Og når det regner, så suger egetræet vandet ind i rødderne og op igennem stammen, igennem grenene og helt ud til alle de mange blade, som blæser i vinden. Prøv en gang at række dine arme op i luften og lad dine fingre være bladene, der blæser i vinden. Og hvordan lyder det, når det blæser? Ja, sådan der. Træet stod der helt alene midt på marken. Ja, faktisk havde det aldrig været tæt på særlig mange mennesker. Men i dag var en anderledes dag. En mand i orange tøj og kasket på hovedet stod lige ved siden af træet. I hånden havde manden en motorsav. Kan du også sige som en motorsav? Manden skulle lige til at save i træet, da en dyb stemme pludselig sagde, "Stop!" Manden stoppede sin sav og kiggede forvirret rundt. Der var nogen, der sagde stop. Hvem kunne det mon være? Mærkeligt. Manden startede igen sin motorsav. Stop, lød det igen. Manden stoppede sin sav igen. Var det mon hans chef, der lå og ringede nede i hans lomme? Han kiggede på sin telefon. Nej, heller ikke. Manden skulle lige til at starte saven igen, da han pludselig opdagede, at det var egetræet, der talte til ham. Jeg er egetræet, og jeg hører sammen med dig og alt andet levende her på jorden. Manden i det orange tøj var lige ved at falde bagover af bare overraskelse. Et talende træ? Ej, det var simpelthen for vildt. Han kløede sig i håret, og pludselig begyndte træet at synge. Jeg er egen, og jeg gror midt på vores vilde jord.
Manden stod med åben mund og kiggede op på egetræet. Jamen altså, træer kan da overhovedet ikke tale eller synge. Nå ja, vel ja, så siger vi det. Men hvad skal du med den motorsav der? Manden kiggede ned i jorden. Ikke noget. Egetræet sagde. Jeg har forstået, hvad du skal med den. Manden sukkede og så op på egetræet. Altså, du kan jo ikke stå der for evigt, vel? På et tidspunkt, så skal vi jo alle sammen dø. Og nu er det altså blevet din tur, herre egetræ. Egetræet rømmede sig. Du skal bare lige vide, at hvis du slår mig ihjel, så dør der også en masse andre levende væsener og dyr. Ved du, hvor mange dyr og små insekter, som bor her inde i mig, og også uden på mig? Se nu der på mine grene, oppe i toppen der, ja, lige der, kan du se, den røde buskede hale. Nej, nu hopper den sørme længere ned mod dig. Kan du se den? Nej. Jamen, det er jo et egern. Hov. Se, nu hopper den jo ind i hullet midt på din stamme. Gør det ikke ondt? Nej, ikke spor. Her inde i min stamme bor en hel egernfamilie. Men hvor skal egernfamilien nu bo, hvis du fælder mig? Manden tog kasketten af og kløede sig i håret. En sommerfugl med gule vinger dansede rundt om manden og satte sig på toppen af hans hoved. Manden baskede til sommerfuglen, fordi det kildede. Sommerfuglen sagde, hvor er du voldsom. Dine hænder kunne jo knuse mig på et øjeblik. Tænk lige på, hvad du laver. Og så fløj sommerfuglen fornærmet videre. Manden stod med åben mund og gloede efter sommerfuglen. Jamen, sommerfugle kan da heller ikke tale. Egetræet smilede til manden. Kan de ikke? Hvem har mon fortalt dig det? Nej, nu må det her altså holde op. Manden så bestemt på egetræet. Altså, jeg har fået besked på at bygge en vej her. Og der står du faktisk ret meget i vejen, herre egetræ. Ja, der kan jo ikke stå et træ midt på vejen, vel? Og så kører folk jo lige, bum, ind i dig. Egetræet kiggede på manden og sagde, ja, I har så travlt, de mennesker. I skynder jer så meget, så I næsten glemmer at trække vejret. Men ved du egentlig, at det er mig og alle de andre træer, som laver luften? Og det er jo luften, som holder dig i live. Prøv en gang at tage en dyb indånding og pust langsomt ud. Kan du mærke luften? Ja, sådan. Prøv nu igen.
Hvis der ikke var træer, så kunne I slet ikke trække vejret. Manden kiggede skamfuldt ned på sin motorsav. Hvad skulle han dog stille op med det gamle egetræ? Han kiggede ned på jorden og så en lang række af myrer, som kravlede ind under barken på træet. Han kiggede op på det store træ. Det var faktisk et meget smukt træ. En fugl sad og sang på en gren. Pludselig fløj den ned og satte sig på kanten af sin lille rede, hvor alle de små fugleunger sad og pippede løs. Hvordan tror I sådan nogle fugleunger lyder? Manden kiggede på fuglene og egetræet og den lille gule sommerfugl, som var vendt tilbage. Han lagde sin hånd på egetræets stamme og mærkede tydeligt, hvordan egetræet var fuld af liv. Men pludselig var der en telefon, der ringede. Manden ledte febrilsk i sine lommer og greb sig telefonen. Hallo? Ja, det er mig. Jeg står lige her, hvor vi skal bygge vejen. Hvad siger du? Er damptrumlen på vej? Ja, jeg ved godt, vi har travlt. Ja, jeg ved godt, at vi skal være færdige i dag. I det samme kom en damptrummel kørende, og en anden mand steg ud, og de to begyndte at tale sammen. Kunne du nu tænke dig en lykkelig slutning eller en ulykkelig slutning? Okay, først får du den ulykkelige. Den kommer her. For tredje gang den dag startede manden sin motorsav. Manden kiggede beslutsomt på egetræet. Nu har jeg ikke tid til at høre mere på dig, herr egetræ. Mit arbejde skal være færdigt i dag. Og så savede manden træet midt over. Ud hoppede Egern-familien, herr og fru Spurv, en hel flok myrer og et par bænkebider. De stod og kiggede lidt på det gamle egetræ, som nu lå på jorden. Så gik de i samlet trop ud af vejen for at prøve at se, om de kunne finde et nyt sted at bo. Egetræet blev savet i stumper og stykker og brugt som brænde i en brændeovn den vinter. Det var selvfølgelig rigtig trist. Men heldigvis er der også en lykkelig slutning. Den er lidt anderledes. Så vi skal tilbage til lige før egetræet bliver savet over. Manden lagde sin motorsav i græsset og kiggede op på egetræet. Okay, herr egetræ. Jeg er faktisk ikke så dum. Jeg kan godt se, hvad det er, du mener med, at vi hænger sammen, du og jeg. Og nu har jeg fået en idé. Jeg har lige talt med manden med damptrumlen. Ja, ham, som skal lave vejen. Og vi er enige om at lave et sving. Ja, sådan så vejen går uden om dig.
Og så vil jeg anlægge en lang række af små, nye egetræer, som vokser langs med vejen. Det kunne være et smukt syn. Egetræet smilede bredt. Det var en fin tanke. Husk, hvor mange liv, der bliver reddet, når du passer godt på mig. Vores allesammens liv. Og sådan gik det til, at egetræet fik selskab af en helt lang række nye små egetræer, som med tiden voksede sig store og fik et rigt dyre- og planteliv til at leve og blomstre omkring sig.